chair, Grandma! Or rather, would you care to dance, Grandmother? Så vil din mor og far i anledning af din fødselsdag i dag give dig noget, som mankind altid har ønsket sig, nemlig at flyve. Du skal som de første, der i september 1783 fløj over Paris i luftballon og over Sjællands fagre sletter. Tid og sted skal du selv være med til at bestemme, og din far vil transportere dig til startstedet. Tillykke med den runde dag. And the whole day should be spent. And
our hearts tell us something. Jeg har faktisk et lille stykke. Jeg synes, det er ikke altid, det er rart at snakke med sig selv.